hedder Anne. Jeg er øverst placeret kvinde, opstillet for Radikale Venstre til kommunalvalget i Aarhus Kommune. Husk at stemme den 19. november. Jeg er engelskstuderende, og fra september så læser jeg tilvalg på globalisering og kulturel identitet på Aarhus Universitet. Jeg er bosat i Aarhus og kommer oprindeligt fra Ry i Østjylland. Jeg valgte at læse engelsk, fordi jeg i mit sabbatår boede i et år i Australien. Og det år det ændrede mig fuldstændig, og det ændrede mit syn på ikke kun mig selv, men også på verden. De bød virkelig folk ind i deres liv, og det synes jeg det er noget, vi danskere virkelig godt kunne lære af. Og det er blandt andet også derfor, jeg meldte mig ind i Radikale Venstre, fordi at det er det parti, der har den mest inkluderende og mangfoldige integrationspolitik. Og det er især et emne, jeg brænder virkelig meget for, fordi jeg gerne ser et meget mere mangfoldigt og et Aarhus, der er mere diversitet i. Vi er ved Aarhus Universitet, og man kan se Aarhus Havn hernede i baggrunden. Grunden til, at jeg har valgt det her sted, det er, at jeg er utrolig glad for at løbe, og jeg er utrolig glad for at løbe heroppe omkring universitetet. Og jeg synes, at Aarhus er allersmukkest, når man er ude at løbe, og man kan se byen i bevægelse. En af de andre grunde til, at jeg rigtig godt kan lide det her sted, det er, at her, hvor man kan se Aarhus Havn, det er, at man kan se, hvor meget vækst der er i Aarhus, og hvor meget liv der er ved at blive skabt i Aarhus, og hvor meget man gør for at vedligeholde Aarhus som et super attraktiv studieby. Vi befinder os lige nu i Rosengade, og her kan man se vores partilokaler. Man skal stemme på kommunalvalget, fordi at man som borger har et demokratisk ansvar for at gå ned og stemme. Man skal stemme på mig, fordi at en stemme på mig, jamen, det er en stemme på en ung studerende, som har nogle idealistiske holdninger, og jeg vil gøre mit ypperste på at leve op til mine vælgeres forventninger til mig, helt sikkert.